Der var engang en lille dreng med et ret så usædvanligt navn. Drengen hed Luk Røven, og det gav ham en del besværligheder, lige fra barnsben af. Hvad skal barnet hedde? Luk røven. Præsten sundede sig. Mellemnavn? Luk dog røven. Som I nok kan regne ud, var det ikke nemt at hedde Luk Røven. Som lille barn, der var nysgerrig og gerne ville kommunikere med forældrene, kunne det give en del problemer. Far? Ja, luk røven. Nå, okay, hej. Det kunne også give en del problemer i skolegården. Hey, din lille snotvalp. Hvem tror du egentlig, du er, hva'? Luk røven. Det gik også ud over Luk Røvens bedste venner. Nå, Herbert, hvem har du så leget med i dag på fritidshjemmet? Luk røven. Til sidst gav det så mange problemer, at Luk Røven måtte skifte navn. Nå, hvad hedder du så? Hold kæft. Ja, det hed han jo selvfølgelig ikke. Han var bare sur den dag. Næh, hans nye navn var Skal du have fladet dit fede pigsvin. Og mellemnavnet var Herre, altså Skal du have herrefladet dit fede pigsvin. Nu mødte han så en sød pige. Hej Stede, hvad hedder du? Skal du have herrefladet dit fede pigsvin? Hvad med dig? Jeg hedder fucking Lortebruser. De blev forelsket med det samme, og der gik ikke længe før Skal du have herrefladet dit fede pigsvin blev gift med fucking Lortebruser. Så tilspørger jeg dig, fucking Lortebruser. Vil du tage Skal du have herrefladet dit fede pigsvin, som hos dig står, til din ægte mand? Ja, klar. Endelig var Skal du have herrefladet dit fede pigsvin lykkelig. Og det forblev han i 3 dage, indtil han blev slået ihjel af en S-togskontrollør. Ja, jeg skal lige se noget med dit navn på. Ej, hvad snakker du om? Hey, hallo? Ja, det er dig, jeg snakker til, mand. Hvad så der? Hvad er du til? Sig mig, er det mig, du taler til? Nej. Men så slap af en anden gang, ikke? Altså, hvis du har lyst.